Ved en forundersøgelse på Mælkeklinikken er der en hel række ting, man skal igennem. Vi skal tale omkring selve forløbet af en operation. Vi skal tale om de risici, komplikationer, der kan være i forbindelse med operationen. Vi skal tale om hele efterforløbet, hvad man må og hvad man ikke må. Hvornår man må komme på arbejde igen, hvornår man må dyrke sport og alt den slags ting. Og så når vi frem til at skal kigge på patienten og beslutte os til det rigtige valg af implantat. Når jeg står over for Sofia, så kigger jeg på, hvilken kropstype hun har, og hvordan hendes bryster ser ud. Hvis det er en meget slank patient, man har foran sig, så vil man umiddelbart tænke, at det vil se mest naturligt ud at lægge implantatet under musklen, fordi det giver den mest naturlige overgang opad til, at man får ikke sådan en skarp kant. Jeg tager mål af brystbredden for at finde frem til det bedste implantat til hende. Så får hun en BH på af vores form for at kunne prøve de forskellige typer implantater og så en undertrøje ud over. Og vi prøver først et implantat, der ikke er så stort, for at se, hvordan hun har det med det. Og så kan vi lige så stille gå lidt op i størrelse og prøve at sammenligne og så finde ud af, hvad hun bedst kan lide.